Drengene er for vilde til FIFA, men vi skal finde ud af, om de er vilde til andre ting. Det, der skal ske, det er, at du skal lave et lob 5 meter væk fra vasketøjskurven, og du har 5 forsøg. Tror du, du kan klare det, han? Jeg skal give det et skud. Det må være, bare. Okay, vi prøver. Hvad er det skud? Jeg er mokken, de her ønsker her. Stribbrættet vælter. Folk, der går forbi dem og tænker, hvad laver? Har retning. Det er, som om vinden tager den, eller hvad? Det ser bare slet ikke ud, som om det blæser deroppe. Det er altid godt, du spiller FIFA, bro. Dingo, dingo, dingo. Dingo, dingo, dingo. Dingo, dingo, dingo. Dingo, dingo, dingo. Dingo, dingo. Den der var meget Vestegn, den der dans. En ny variation. Ej, let's go. Ej, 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 ej. Nej, vi begynder at blive slasket, det vil jeg da gerne høre om. Slaske quark. Ja, det skal jeg ikke have på hovedet, Mille. Det du skal gøre, ikke, det er, at du skal putte nogen på hovedet. Sådan her. Der er fedt, tror jeg nu. Og så skal du jonglere. Vaskekur oven på hovedet, og så jonglere. Med toiletpapir. I tager fedt, som jeg lige nu gør, ikke? Nej, det er rent, det er klar. Okay, ja, jeg er klar. Hallo, det er Mille. Oh. Der er jo en grund til, at jeg sidder med min controller og ikke spiller på den rigtige bane. Det er rigtigt. Yeah! Sådan! Lucadinho, mand, det er også svært, når du har valgt en stof vaskekur. Vaskekuren er topslasket. Som en 80-årig penis. Lukas, det har været en lang dag. Men vi må sige, bucket challenge, det må blive en slaske. Du er topstabil. Medium slaske, Per. Er du slasket? Ja. Lidt slaske, men ikke super slaske. En cheeseburger. En cheeseburger fra Mac'en, men den har stået i 10 minutter. En halv minut i mikrobølgeovnen, så er den god igen. Hvad så? Ja, ja. Du har vundet. Tillykke, den challenge er din. De champions. Så er vi nødt til afgørelsens team. Vaskekurstricks, der var rigtig mange slatne. Der var en, der var sindssygt, det var Lili. Han lagde den sådan her. Hop, lop, Raoul. Vi ses.